Et langt indkast gør de sig klar til. Kommer ind her. Og bliver snittet videre i feltet. Nedfald her, Drachmann og Sigurdsson går fejl af hinanden. Det betyder, at der kan omstilles. Aminakas kigger mod Konaté. Han har farten. Musonda skal dæmme op. Konaté forsøger, men den sidder lige på. Matej Delac. Nu skal de afværge en bold lige ind på Lasse Steffensen. Små appeller for et straffespark. Det er der ikke, så de kører på. Aminakas holder spot fast i. Frispark mod ned. Det kommer til at koste en advarsel også. Han har lagt linjen, Chris Johansen. Og han har også taget den gule billet op af lommen. Kommer fint ind foran Alexander Ludvig. Uha, Konaté og Panayoti Aminakas kommer ind omkring bolden. Usikkert defensivt spil. Lad os lige passe på, det er Thomas Santos, der sender den ind. Og han er ikke helt velovervejet i det, han vælger at gøre her. Thomas tager over. Og de er hæmmet af. Trossin 1,75 meter er en rigtig stærk spiller. Kan bide skære med den. Servicerer, og den stryger lige ind foran Hillerik. Så kan de igen forsøge en omstillingsmulighed. Konaté runder Thomas Santos, så bliver der støttet godt op. God åbning. Bryder Horsens presset op på Jelle van der Heden. Et overlap for Aminakas. Det er van der Heden, han kigger mod igen. Godt vejr. Okay fremmøde umiddelbart. Med tanke på, at vi sidder her en torsdag aften. Aminakas kører på. Aminakas bag i feltet. Finder ikke nogen ind foran. Der ligger Lasse Steffensen altså over bag i feltet, men de får aldrig sendt den ind til ham. Det kunne jeg godt tænke mig, at de fik lagt på deres spil. Skifter. Det fungerer rigtig godt det her med de hurtige afleveringer. Åbning over mod Konaté. Danat. En byde fra Bardi til Hvidovre. En interesse, som Per Fransen bekræftede. Diego Montiel stryger afsted. Diego Montiel. Kommer lige netop af med den. Aminakas. Gode ting fra ham. Så forsøger han at den. Indlægget hele vejen over mod Aminakas. Kilderik der i første omgang får hovedet på. Og et frispark for August Hlynsson begået. Den unge islænding har ikke helt styr over, hvor benene er henne. Og så ser her, da Aminakas vinder, og så ender han med at hægte ham. Fin position sendt ind fra modsatte side. Aminakas selv, der skal forsøge sig. Aminakas går til bolden, sender den ind. Herover ligger Boateng. Aminakas. Aminakas, det ser lovende ud, hvad han kommer ind med.